venstre, hvor hun var fræk. Et nærbarn, du politisk korrekt. Jeg så en sort, fuldt udviklet pige. På 13 år, hvad mere skal jeg sige? Hun ville jo selv plukke bomuld for mig. Så hvordan skulle jeg kunne sige nej? Hun var min tjener, så blev hun min slave. Sexkolonist, må jeg have lov at sige æv. Hun skulle straffes, men bare for sjov. Så kort der lige har spurgt hendes fader om lov. Hun lignede ikke en på 13 år. Der duftede voksen imellem hendes lov. Fortæl mig mere, fortæl noget mere. Har man internet?